Ja, lige her på mig, lige på mig. 100. Død. Nice. Måske bygge to ramps op. Oh, sorry. Du gør det. Åh, lad os sætte. Ja, jeg slider bare frem. Lad os sætte. Jeg chiller. Jeg skal heal. Jeg er med dig. Jeg har to hårde bills, hvad det er. Vi skal finde et refresh. Ja, tag, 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 tag. Jeg bliver sådan igen her, så løber vi. Kom. Ja. Kom her. Det er med her. Er du med? Ja. Tag dig. Med mig. Nå, fuck det. Jeg løber videre. Er den her, du? Chiller her nu. Husk, du er low. Ja. Kan du få sind herfra? Skal bare tage. Ja. Vind, vind, vind. Kom tilbage, måske kan vi kigge først. Ham her. Det var den vej. Jeg sagde det, altså, match, så jeg kan tilbage ikke nogen match. Jeg har sat 170. Bare kom og kig. Ja. Der kommer en der. Ha? 75. 23. Nice, vi skal nok dave ham. Ja, klar. Jeg ser dig jo vælde. Spændende, spændende, spændende. Død, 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 død. Ja, hvor var det? Hold tilbage. Hvad? Han er fint nok, fint nok. Jeg spiller her, spiller. Okay. Så der. Tag en af, hvis det er. Tag en af. Jeg har kun 5 i fisk. Jeg har fisk. Okay. Jeg har stadig splashes og hvad hedder det? Hop med den måske, eller hvad? Skal vi hoppe med den nu? Jeg har dash, jeg har dash. Det har jeg ikke. Bare spil bananen her. Fisk og smutter igen, okay? Ja. Hop nu. Prøv mig at fisk, prøv at fisk, prøv min 5 fisk. Ja. Find en vej, find en vej. Kom. Se ud, mand. Jeg er jo bare bag. Ja. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Ja. Ja. Ind. Han er ude, chill. Ja. Kom op, frem, vi har bedaget med den, kom nu. Kom med dig. Jeg dasher bare. Ja, gør det. Kom med, kom med, kom med, kom med. Kom med, kom med, kom med, kom med. Jeg har tabet det, jeg tabet det. Vinder på dig. Op venstre, ja. Op venstre. Jeg er oppe her for dig. Vinder på dig, nice. De, kan, de kommer til at jumpe os under. De har 0 mass, fast, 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 fast. Ja, fast. Vi skal ud, så. Der er, de jumper bare. Chiller ja. Du? Ja, jeg gå højre, så. Jeg fisser. Storm. Jeg har ja. To bills. Okay, jeg spiller bare solo, så. Død ind. Ja, død, tror jeg. Ja. Eller hvad? Nej, du skal finde mig. Ja. Skil. Jeg er 0 mats. Der kan jeg bats. Der, der, der. Nej, jeg kan bats. Jeg skal igen samme i spillet. Kom så, så, så. Ja. Reloading, ja. Top 7. Ja. Du bliver sved. Nice. Decent match. 300. 200. Ja, så er det. Du er et, et. Nej, du kan du dør, hvis du går i sovn. Jeg sælger 4 bills. Top 5, top 5. Det er kun solos næsten. En dude. Nej, hvad det ringe. 109, 109, 109! Kæm. Nice. Stå. Nice. Jeg skal fuld finish. Ja. Jeg skal du finish så. 128, jeg ved ikke om det selv. Ja, for det love. Nu bas. Kom her. Oh. Ja. Jeg er fisser der. Jeg har kun... Jeg er begge til dig, ja. Kig back, kig back, kig back! Sæt, sæt! Hvor er det 7? Cracket 100? Ja, det er dog, ja. Så skal vi dash frem. Det er fint, du så. Et op, kone. Okay, vi går bare op, fuck up. Ja, ja, kom. Ja. Jeg dasher, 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 dasher. Ja, chiller her. Ja. Her måske kommer det, hold fast. Ja, ja, solo måske. Der er sådan en wood derovre. Åh, åh, åh. Ude. Jeg fisser sig, hvis den går langt, kom. Vi skal gå til venstre. Jeg har stadig en dash. Blå back. Ja, det har jeg ikke. Kan du fisse lidt mere? Ja, 12 wall. Jeg har 160 hår. Okay, jeg har 240 hår.
Vi skal rotere herfra. Vi kommer til kammer tager for meget. Vi kan bare gå ned venstre, hvis der er. Der er nu der noget. Ja, fuck det. Vent, kig her, kig her. Ja. Dom, skal vi tage? Nå. Jo. Kig. Jeg fisser. Okay, fisser. Skal du finde nogen to? Vi kan gå ned venstre, hvis der er. Ja, ned venstre, kom. Ja. Jeg løber bare. Der er helt noget, helt noget. Det er godt, der er lukket noget, der er lukket noget. Hør dig. Jeg fik den. Der er lukket, kap. Kom. Okay, jeg ser det. Jeg kan fucking. Er der mere? Ja, måske bag dig. Kig. Kom tilbage, hvis der. Der er mere lukket ind, jeg tror. Der er to metaller. Okay, fuck det. Der er lidt kap. Kom. Okay. Langt. Vi skal op der også her. Der er nogen. Kan vi skal bare gøre det øl. Ja, kom. Vi skal ud her. Hak. Der er solen på den her væg. Vend i. Mads, vi skal frem. Nej, vi skal frem også. Okay. Jeg er capped næsten nu. Vi behøver ikke noget endnu. Vi skal op ad, så. Vi skal op ad. Jeg er ude venstre. Ude venstre. Ja. Vi er bag dig. Kom. Op og. Jeg har bananer, hvis det er. Løb ud, stop. Kom. Ja, sådan. Jeg går ind op igen. Ja. Vind her. Jeg skal få bananer. Over. Jeg får en banan. Hold mig. Jeg giver dig en banan. Jeg har 0 hår. Ja, tak. Slå hårdt. Ja. Bare spil lidt sammen. Du er langt. Kom ud venstre. Kom ned, Lo. Eller hvad? Okay. Ja, kom ned, Lo. Kom. Bare spil lidt, jeg spiller lidt, hvis vi skal op. Okay, jeg har 5 minutter ud. Nej, det sidste zone. Bare gå ned. Kom ned. Okay. Ja, vi kommer til at dræbe folk her. Jeg har sat 5 minutter ud. Ja, sind. Real guns. Vi kommer til at dræbe mange her. Jeg ved også lige fuld op. 100 hår. Kan vi gå lidt længere ned? Ja. Marker lige. Det går langt ned, Folk kommer til at jumpe ned low lige om lidt. Bare gå ind længere ned. De kommer nu. Fik. Ja, de kommer nu. Jeg dræber helt lobbyen nu. Ja. Vi behøver måske. Jeg kommer lige en splash. Og der er nogen lige over, den lige over, så er solo. Lige over, hvor spilles. Til. Gå ind længere ned. Kom nu. Slå, kom. Har du noget heat op? 4 splashes. Tag dem, hvis jeg er. Jeg har en banan. Jeg har. Vi skal dage flere. Okay. Tag med. Ja. Gør dem ned. Cracket. Vars bag. Spørg der. Han hopper ned. Er det ned? Død. Han døde som her. Ja. Han stopper sit medkit. Top 4 lige nu, var du ikke? De går op og fighter den. De fighter den. Nice. En. De sætter fucking small for så. Jeg er bare ikke en skid, min bror. Nej. Godt game. God tid. Det er bare dem, hvis vi spørger så får vi bunker. Han kommer nu. Ja. Jeg løber med. 116. 27 nice. På den anden også. Ja. 31 hvid. Bokser den anden. Fed. Finde så. 28 hvid. Nice. Ja. Det er så fucking god. Ja. Hvis vi er så bare løb, okay. bare løb nu, okay? Okay, okay. Fisse. Nej, vi har... De der, de gør ikke rødsel, men vi chiller os ikke der. Ja. Jeg er nødt til at stoppe her. Ja. Få en slashes. Jeg venter bare her. Ja. Der er ikke slash, der er ikke slash. Kom. Der er ikke slash, okay. Vi skal være ind. Ja. Bare tap. Ja. Godt set. Vi pullede, nice. Hold da. Jeg er kun fed som healing. Jamen, crack hen. Okay. Du. Tæl. Ikke over, hvor du står. Ja, ikke over, hvor du står. Eller hvad? Det gør det jo. Fuck. Nej, det er fint. Fucking har jeg gør. Okay, jeg kan lide det der. Kom. Pæn mig. Ja. Jeg var bare bag dem. Over. Ja. Nice. Det tier buff. Ja, jeg kan tage der. Kom. Ja, selv. 3, 2, du holder. Kom væk. 2. Kom op. Ej, det er ødeligt der. Ja. Kan jeg hold? Lige over os. Under dig. Måske under. Lige under dig. Der er jo der. Ja, det er der. Jeg fisser os her. Der er ikke search igen. Hvad er det, hvis den ikke går langt? Ja, det er det. Vi har en helt sarp her. Eller sådan. Okay. Skal I gå nok her? Ja. Stops. Nå, okay. Vi kan claim der.
Kan vi hire måske? Kan vi break? Hvor fuck er hire? Ja, der er kom her, topper. Kigger. Kom væk, bokset. Kommer. Nej, han er ude. Okay. Jo, lige der, kom her. Okay, kom her. Kat, jeg går ind ud her. Ja, jeg er stadig, jeg er 200 metal. Kigger, spiller. 6 bare, 81. Cracket. Mads, stop, kom. Ja, jeg er stadig dash for det. Ja, jeg skal nu hårdt, Tag der, bare tag min hår her. Tag min hår her. Spiller nu. Ah, jeg ser 3-2 nu. Spiller han nu, 35. Du. Pylder den. Kigger. Der er spillet. Lad os gå der, kom. Okay, jeg kommer til. Gå over det der, okay, fint nok. Ja, kom der. Jeg er på dig. Jeg tager det her. Vi er godt lige her, godt. Kom ind i min box. Hvor mange hår har du? 0. Jeg træner ud. Kig ned. Jeg har også 0. 100. Yes, vi skal der kommer ind til. Ja. Kig, jeg ser det ikke. Nu har jeg high spray, ikke? Jo, der er nogen high. Kom. Jeg hopper op. Vi kan ikke under os. Det er wood. Okay. Kom her. Tag bryt, som vi skal. Jeg har den. De herinde, ja. Han. Han tog dig. Over mig. Chill, kom her. Han er hernede. Vi skal chase ham, boys. Kom op. Fuck, det er så stuck. Kom. Jeg har hakket mig ud, men det er med. Mm, vels. Oh, det er en solo over. Har du healing? 160. Nice. Stå. Har du healing? Ja, bænd her. Så bænd ind. Stand. Ja, jeg kan splash. Jeg splashes, jeg pisser simpelthen. Splash. Mangler du en masse? Det tror jeg. Kom, splash igen. Kom, hop. Han går der. Jeg splasher igen. Tag den. Okay. Er det solo? Ja. Har den. 100. Hvad er det? Jeg er nødt med sammen for det. Okay, her. Tag der. Fint. Under. Over os. Det er nødt med. Det er hejt. Ja, det er det godt. Jeg er et løber. Okay. Jeg spiller solo. Jeg spiller splashes, ja. Har du en til? Nej. Hold ned. Sådan noget. Indvend her. 100. Nej, han er low. Okay, top. Top 2 var du. Han er low under dig. Den solo. Nice. Nej, jeg dræber den ene. Nummer fuck it. Let's fucking go, man. Come on!